Så skal vi fandme lave ris nu. Fordi vi er på camping, så skal vi lige have noget fredagsnoller til næsen, hva'? Ja, det er fredagsnoller til næsen. Kom nu, det er fat for satan. Sådan. Så skal vi fandme lave ris nu. Det smager rigtig flot. Se, den bliver rigtig god. Prøv lige en gang at se med her. Prøv lige at se det her. Det er fuldstændig genialt. Jamen, undskyld hvad? Undskyld hvad satan? Nå, spor i Mathisen. Det er noget, jeg har set på Facebook, som jeg fik tilsendt af min mor fra TikTok. Som egentlig faktisk originalt var en Instagram Reel. Altså, hvad fanden er det for noget? Det gider da overhovedet ikke at samarbejde. Nej! Øj, hvor ser det klamt ud. Jeg skal lige væk fra den hvede der. Ej! Ned i drikkedunken. Nej, ikke i skoen. Så bliver det her. Så Jakob han har tænkt sig at bade. Om jeg har. Ja. Der er 8 grader. Ja. Den er peak. Hov. Ja. Det er i hvert fald ikke peak. Nej, det er koldt i dag. Oh. Du skal nå så højde, du skal nå så højde. Fuck. Hvor er det sådan? Der er en haj! Der er en haj! Hvad fanden foregår der? Ej, Det er sgu en dejlig behagelig oplevelse det her. ej. Nede i det kolde gys. Så er vi tilbage igen. Nu er vi med at brænde. Og en ny pizza. Klokken er 10:30. Ja. Så er vi bare her og... Okay. Hvis nu du kører en kat ned på vejen, ikke? Skal man så sådan køre den tilbage og sådan over den, eller skal man bare sådan... Ja, ja. Oh, yeah. Nå. Lort slukket, altså. Så for satan. Står vi lige her udenfor. Vi er i gang med at gøre teltet klar til at kunne sove i. Vi har taget brændeovnen ud. Fuck, det er koldt nu. Nu skal vi på toilettet, hva'? Ja. Der ligger meget lort derinde. Nu ligger vi sgu i teltet, og så kigger vi lige op. Og der er bare tusindvis af dyr. Ja, få dem. Fuck, dø, hva'? Jammer lige nu, synes jeg.